Husk altid på at være søde og rare og venlige til at like alle mine film ude på YouTube. Og jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube med det samme. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få gået i gang med at få liket alle mine film ude på YouTube. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Men en del af løsningen finder man i minus 80 graders kulde. Vi vil skabe en slags genbank, hvor vi vil bevare sæg og æg. Bevare den i en uendelig tid. Og på længere sigt kan vi selvfølgelig genskabe nogle organismer ud fra de her æg og sæg. Ja. De her kunstige befrugtning. I samarbejde med Randers Regnskov og Aalborg Zoo har forskerteamet fra et netværk af frysere med sæd og æg fra truede dyrearter. Ja. Projektet vil koste i omegnen af 15 millioner kroner. Penge er endnu ikke i hus, men håbet består. Jeg ved godt, det er ikke så spændende ud af, at vi skal igennem en fryser. Men i mindste har vi en sikkerhed. Også husen er forhæret. For krybskytter er godt i gang med at tage livet af det store pattedyr. Der skydes omkring 100 elefanter dagligt i Afrika i dag. Så det er ikke i orden, for, ja, 8-10 år, at de skyder elefanterne i Afrika. Genbank er en stor mulighed for at sikre den afrikanske... Det er såkaldt kryo.